Wraith, ikke? Just like the textbooks. Er han ikke sjov? Han er faktisk rigtig sjov. Han er spiller nice. I Paragon, eller hvad det hedder? Predecessor? Ja. Pedophile? Ja. For tæn. Be an honest fight. Sig, man kan godt høre, du er ved at være oppe i årene. Er der en, der ligesom Jon i det? Ja, det er da. Contrast. Lidt. Nå. Bonello. Sig lige, han skal unmute mig, altså, i stedet for. Sig, jeg kan bare det lige, bro.